Jeg er ikke startet. Sådan. Hej, vi er i Føtex, og vi er i gang med at lede efter vitaminer. Ej, det koster tilskud, som vi så kan, altså metaller, man rent faktisk kan spise, og som man så kan fat på med sådan en dåse eller ja, sådan siger det for. Som så har vi så et periodisk system med, så hvor vi så har tænkt os, og så har vi den her highlighter, som vi så skal så tegne over på de forskellige ja, elementer. Hvad hedder det? Det hedder ikke elementer. Nå, skal vi starte med en her? Grundstoffer. Nå, hvad er det? Zink. Okay, zink. Den er her. Det er rigtigt. Vis. Det kan vi vise. Der har vi en der. Og vi har sådan noget kat. Vi har selen. Selen, den er herovre. Der, selenium. Ja, selenium der. Men hvad gør den? Men den her kat, det er jo et molekyl, så det er kalciumkarbonat. Calcium. Jeg mener, at selen er noget med knoglerne. Calcium står calcium. Calcium. Og selen er også noget, man har brug for, når man bliver ældre, mener jeg. Så karbonat. Hvor er karbonat? Karbonat. Det er også krom. Ja, krom. Hvor er krom? Krom. Der var den. Krom. Der er magnesium. Og magnesium og calcium. Der er magnesium her i en meget flot glas. Det er både magnesium og calcium. Hvad? Og calcium. Calcium har vi allerede. Magnesium, calcium. Jeg er ret sikker på, at der er ja. Har I ikke fundet noget jern? Ja, jeg kan ikke finde. Hvad er kolesterol for? Er det et molekyl? Nej, ja, det er et molekyl. Der er jern. Man kan købe jern også, men jeg kan ikke finde det. Hey, er det jern? Nå, men det kan vi godt sætte den på, for jeg ved det, men jeg må godt. Hvad med silica? Ja, hvad er silica? Silica, den har vi. Det mener jeg også, vi har det. Ikke silikon. Ja, det tror jeg sgu faktisk, det er. Silikone? Ja, det er faktisk, det er faktisk en sandar. Nej, det er sand. Ja, det er forhånd, hvor I sagde. Jamen, så slipper du for at få din læber og poste med noget. Der er jern nederst. Der var det. Alt jern er skrevet der. Hemoglobin, det er... Det er det, der er blod. Og det er det, der gør det rødt. Så det er noget med, at man skal... Det er noget med at... Okay, så skal vi finde jern. Den hedder fe. Fe, den har altså. Og der er sjovt med den der Q10. Det skulle være noget, der optimerer kroppens funktioner. Og jeg ved ikke, jeg aner simpelthen ikke, hvad det er lavet af. Om det er et enzym eller et eller andet, man har fundet. Jamen, skal vi ikke sige, det var det? Det var meget fint, ja. Det var lidt... Nu kigger vi lige på det... Prøv lige at vise kameraet, det periodiske system. Så mange ting har vi kunne finde. Dem kan vi faktisk spise. Nede i det almindelige supermarked. Så du kan simpelthen gå ned og spise jern. Kan spise det. Det er faktisk noget, vi har rigtig meget brug for. Men prøv at forestille... Det er ikke bare, at vi kan spise det. Det er noget, som vi ikke kan leve uden. Men prøv at forestille jer, at man bare sådan tog en kæmpe stor jernpjælke og prøv at æde den. Det kan man ikke, når det så kommer på pilleform. Så kan man godt. Det er virkelig mærkeligt. Ja, mærkeligt.